Magnus Poulsen, 60 minutter. Hvad har du at sige til det? Ja, det var hårdt. Det er et godt hold, Aalborg, og vi kommer ikke så godt fra start. Så vi hænger lidt efter i første periode. Det tager lidt på kræfterne, men vi kommer tilbage, synes jeg. Spiller faktisk rigtig fornuftigt i anden og tredje periode. Og med lidt held i sprøjten, så kunne vi måske godt have udlignet, eller kommet måske på 4-3. Men ja, vi har ikke lige helt marginalerne med, så det er vel fortjent nok, de vinder. Det er jo fortjent nok, de vandt over 60 minutter, men I er meget på hælene i de første 21 minutter, så får I jo vendt. Det giver vel kæmpe energi og kæmpe momentum, og forvent det til 2-4. Ja, men helt sikkert. Vi sidder også og snakker om det, vi er jo godt klar over, at der er ikke det store spil for ud over vores ære og for klubben. Og så er der jo selvfølgelig mange, der spiller for en kontrakt til næste år. Og der er selvfølgelig nogle aspekter i, at man ikke bare kan lade de sidste kampe væk, hvis man forventer vil have en kontrakt næste år i ligaen. Præcis, men I har vel også en masse værdighed og stolthed og skal ud med her de sidste to kampe. Så hvad kan I tage med for de her 60 minutter? Moralen i at komme tilbage, selvom vi har en dårlig start og har, jeg ved ikke, om man kan kalde det udtryk mere, men busben i de første 20 minutter. Så det er en høj moral, vi viser, og så er der en kamp på fredag mod Rungsted, hvor der er snak om udsolgt ude i Rødovre Skøjte Arena. Det skal nok blive en sjov kamp, uanset hvad tabellen siger, så er det rigtig sjovt at spille på hjemmebane foran 3.500 tilskuere sammen med Rungsted. Det er det i særdeleshed. Ja. Det er der ingen tvivl om. Det er i orden, Magnus. Tak for de 60 minutter, og tak for ordene. Ja, selv tak.